Hej, vi skal arbejde med forskydning, og vi starter med at gå ind på den her opgave, der hedder Lav din egen flytning. Vi skal bruge de to værktøjer her. Vi skal bruge polygonværktøjet. Det bruger jeg til lige at tegne en figur. Jeg tegner et rektangel. Og så skal jeg bruge det her værktøj, som hedder parallelforskyd med vektor. Der står hernede for neden på siden, hvad det er, man skal gøre. Der står, at man skal klikke på objektet, der skal parallelforskydes, og derefter på forskydningsvektoren. Jeg kan godt klikke på rektanglet, men forskydningsvektoren, den skal jeg selv lave. Jeg vil gerne have skubbet min figur 2 felter til højre. Så derfor tegner jeg en forskydningsvektor, som er 2 felter lang. Og det der sker er, så bliver første rektangel kopieret, og den bliver skubbet 2 felter til højre. Så hvis jeg nu markerer den nye rektangel, klikker på min forskydningsvektor, så kommer der hele tiden en ny. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at få lavet et mønster. Så jeg vil gerne have denne her det første rektangel. Det vil jeg gerne have skubbet lidt opad. Jeg kunne godt tænke mig at få skubbet et felt til højre og et op. Så jeg må lave en ny vektor. Den laver jeg her. Klikker der. Et felt til højre og et op. Sådan. Nu har jeg fået en ny forskydningsvektor. Så hvis jeg markerer den her, klikker på vektoren, så får jeg ligesom bygget en trappe her. Jeg vil gerne lave et mønster, så jeg vil gerne have flyttet nogle af de andre her. Den der. Og den der. Så nu kan jeg blive ved med at gøre det her, indtil jeg har fået lavet et mønster. Men det skal du prøve nu. Du behøver ikke at bruge et rektangel, du kan tegne hvilket som helst figur, som du gerne vil prøve at flytte. Du bestemmer selv. Værsgo.